Hej. Julen står for døren, og for mange er en del af julehyggen det at synge julesange. En af mine favoritter er Grundtvigs Dejlig er den himmelblå, og i den og i mange andre julesange refereres der ofte til en meget klar stjerne, nemlig julestjernen eller Betlehemstjernen. Men kunne den her julestjerne være et astronomisk fænomen, man så på himlen for ca. 2000 år siden? Det vil jeg give nogle bud på i dag. Lad os starte med at se nærmere på teksten til Dejlig er den himmelblå. Hvad står der egentlig om den her julestjerne? Men med et, der blev at skue, en så klar på himlens bue. Det er altså en meget klar stjerne, som pludselig kommer til syne på nattehimlen. Når den stjerne lyser blid, sejlu se ved midnatstid. Det var altså en klar stjerne, man kunne se midt på natten. Stjernen ledte vise mænd, og vi ved, at de vise mænd kom fra Østerland. Så øst fra Betlehem skulle man kunne se en klar stjerne mod vest, for at de kunne blive ledt mod Betlehem. Vi har altså et klart objekt, som lyser som en stjerne midt på natten i retning mod vest, og som pludselig kom til syne. Tager vi så udgangspunkt i, hvad vi kan se op på himlen i vore dage, så er der en del klare stjerner, som skiller sig lidt ud. En af dem er Sirius, eller hundestjernen, som er den klareste stjerne på nattehimlen. Sirius står dog i retningen syd omkring juleaften, så det er nok ikke den, der har været julestjernen. En anden meget klar stjerne, faktisk den klareste på den nordlige himmelhalvkugle, er Arcturus, men den står i retningen øst, så den har det heller ikke været. Der findes andre klare stjerner i retningen vest, f.eks. Capella, men problemet med stjernerne er, at de ikke pludselig kom til syne. Men hvad lyser ellers som en klar stjerne på nattehimlen? Det gør nogle af planeterne i solsystemet faktisk. Faktisk lyser Venus, Mars, Jupiter og Saturn som en meget klar stjerne på nattehimlen. Og de her planeter bevæger sig i meget velbestemte baner, og vi kan regne ud tilbage i tiden, hvor stod planeterne omkring år 0 på nattehimlen. Venus, som er den klareste af planeterne i solsystemet, set her fra Jorden, er vores naboplanet indad i solsystemet. Men fordi den er tættere på solen end Jorden er, så ser vi den kun lige efter solnedgang eller lige før solopgang. Så det med, at den skulle kunne ses midt på natten, udelukker altså Venus som julestjernen. Det kunne potentielt godt have været en af de 3 andre planeter, Mars, Jupiter eller Saturn, som har stået i retningen vest omkring år 0. Men her har vi så igen problemet med, at de her planeter ikke pludselig er begyndt at lyse op. En mulighed, der dog kan skabe den her effekt af, at noget begynder at lyse kraftigt op, er, hvis 2 planeter har stået tæt på hinanden set her fra Jorden. Hvis de kommer tæt nok på hinanden, kan det se ud som om, der kun er én stjerne, og de vil lyse med den kombinerede lysstyrke. Der har været flere af sådan nogle planetstævne møder omkring år 0, så det kan potentielt godt have været sådan et, de vise mænd har set. Faktisk var der i år 7 før vores tidsregning ikke mindre end 3 møder mellem Saturn og Jupiter i stjernebæltet Fiskene. De 2 planeter kom dog aldrig så tæt på hinanden, at de kun så ud som én stjerne. Men det kan dog være her, at fortællingerne om julestjernen er startet. Man skal huske på, at det har været om vinteren, så vejret kan også have haft en finger med i spillet. Noget kan pludselig komme til syne, fordi det har været dårligt vejr i en periode, så før det blev dårligt vejr, så alt normalt ud, men efter så er der kommet noget nyt på himlen. Måske kunne det være en komet, der er passeret tæt forbi jorden, men det karakteristiske ved kometer er deres støvhale, og den ville nok være blevet nævnt i fortællingerne om julestjernen, hvis det nu havde været en komet, så det tror jeg ikke, det er. Et andet fænomen, der kan få en stjerne til at lyse op i en periode i løbet af nogle dage eller uger, er, hvis vi har en klar stjerne langt væk, og et tungt objekt passerer ind foran, så kan det tunge objekt virke som en linse, der fokuserer lyset fra den bagvedliggende stjerne. Og på den måde kan det se ud, som om den bagvedliggende klare stjerne lyser kraftigt op. Og det kan altså ske i løbet af nogle dage eller nogle uger. Det er dog ikke så sandsynligt, at det er sådan et fænomen, der ligger til grund for historierne eller fortællingerne om julestjernen. Men den her effekt af et tungt objekt, der virker som en linse og fokuserer lyset fra en bagvedliggende stjerne, er faktisk noget, vi astronomer bruger til at lede efter eksoplaneter eller planeter omkring andre stjerner end solen. Et andet og måske sandsynligt bud på, hvad julestjernen kan have været, er en supernova. Når en stjerne med en masse på ca. 7 gange eller mere end solens masse ender sit liv, så vil det ske i det, vi kalder en supernova-eksplosion. Og i en supernova kollapser kernen af stjernen under sin egen tyngdekraft, hvilket frigiver en enorm mængde energi. Og den her energi får stjernen til at lyse rigtig kraftigt op.
Og vores egen Tycho Brahe opdagede faktisk sådan en supernova i 1572, hvor han så i stjernebilledet Cassiopeia, at en ny stjerne begyndte at lyse meget kraftigt. Det han troede han så var en stjernes fødsel, og han kaldte den derfor Stella Nova, som betyder ny stjerne. Vi ved nu, at det han rent faktisk så var lidt mindre romantisk, nemlig en stjernes død. En supernova passer altså på fortællingerne om julestjernen. Den vil lyse kraftigt op på forholdsvis kort tid, og den kan sagtens være sket, så den omkring midnat har stået i retningen mod vest. Det var nogle forskellige astronomiske fænomener, som kunne ligge til grund for historien om julestjernen. God jul og godt nytår!